kaffe og spejl. Er der ikke kaffe? Hvor bor han? Hvor bor han? Jeg savner bare det. Så kan jeg vise jer nogle af de her nyheder, som vi har med her ved messen for eksempel. De har jo for et tid siden kommet med en madersmodel, der hedder Cura, som er en maders uden syninger. Den er svejset hele vejen igennem, så du finder ikke en syning overhovedet i de her vaders. Og det er jo en fordel, for vi ved jo alle sammen, at vadersen går jo ofte i stykker i lige præcis syningen. Og det er væk. Den model hedder Cura, og den store bror, som er lavet også uden syninger, hedder CDC Zip med lynlåsen, som selvfølgelig er vandtæt. Og en af lommer. Kuren har D-ring og to frontlommer og mulighed for at sætte en pin-on-reel hernede til lineklipper. Hvis vi går lidt videre, har vi kommet med Kurjakken, som har fundet sit stykke tid i et nyt stof, som vi kalder Kursoft. Et blødere materiale, en helt enkel jakke med to store lommer på begge sider, to frontlommer og en inderlomme. Skulle man op og vælge en lidt dyrere jakke, har vi selvfølgelig stadigvæk vores topmodel Opassen med alle detaljerne. Flere lommer, en rigelig lynlås, alle muligheder for at hænge alle verdens ting herunder. Og så en flot orange farve. En af vores skonyheder for i år er den her nye Leica-sko, som kommer med en helt ny sol, som vi kalder gummi. Gummiet på den her er lagt lidt en anden profil, som kommer ned og griber fat, når du først får vægt på skoen. Udover det, så er den her sol meget blødere end det, vi har haft tidligere. Jeg ved ikke, om jeg kan vise det. Men når du kommer tryk på, vil du komme ned, og så vil tungstenstotten træde frem og give dig et perfekt greb på våde sten og på alger og så videre. Så er den forstærket hele vejen rundt på kanterne. Og igen i en fed farve, som ligner en vandresko. Jeg er helt sikker på, at det her bliver mit første valg i løbet af den kommende sæson. En anden nyhed, vi også har for i år, er, at vi er kommet med et udvidet skattesystem. Vi har valgt i år at introducere en skatteklump i Intermedia, som giver muligheden for at fiske på helt nye måder, end hvad man ellers har kunne med skattet flydende, og på nogle steder komme endnu dybere ned. Vi har faktisk også valgt at gå den anden vej, så til den flydende skatteklump kan man nu få både flydende spids, en intermediate spids og en synke 3. Så med vores skattesystem i dag er vi faktisk ude i, at vi kan bruge det som en flydende line, en synkende line, en meget, meget synkende line, og selvfølgelig med de forskellige tungtenspidser i forskellige længder og forskellige vægter. Så der er ikke meget fiskeri, hverken i Danmark eller i verden, som vi ikke kan dække med det her system i dag.